Kapitel 12. Introduktionsprogram og dansk undervisning. Hvis du er kommet hertil som ægtefælle sammenført, er du normalt omfattet af et introduktionsprogram. Det er her på kommunen, at du sammen med en sagsbehandler taler om, hvad dit såkaldte introduktionsprogram skal indeholde. Det er en plan for dine første 3 år her i landet. For hvordan du bedst kommer i arbejde, og hvordan du lærer dansk hurtigst muligt. Introduktionsprogrammet omfatter næsten altid dansk undervisning. Kommunen kan også give gode råd om de mange muligheder for uddannelse, og om hvordan man kommer i praktik på en arbejdsplads. Programmet bliver lavet af dig og sagsbehandleren sammen, blandt andet på baggrund af dine kvalifikationer og ønsker. Derfor kan en sådan plan se ud på mange forskellige måder, alt efter dine forudsætninger. Formålet med planen er at give dig de nødvendige kvalifikationer for at få arbejde og for at klare dig som borger i det danske samfund. Her på virksomheden arbejder der 35 personer med udenlandsk baggrund. Simon Lu kommer fra Vietnam og har boet i Danmark siden 1991. Han fik hurtigt lært sig sproget, og det har hjulpet ham til at få en uddannelse og et arbejde. Jeg lærer dansk ved at jeg møder op i sprogskole, hvor jeg får alt det der grammatik og udtalelse og vide. Og så når jeg er hjemme, så ser jeg TV-avisen og nyheden. Og det er nogle gode programmer, man kan lære mig af. I dag skal vi lave en udtaleøvelse. Jeg har skrevet en tekst, som I kan se på tavlen. Kan I se den? Ja, det er vigtigt at kunne dansk, og du har ret til dansk undervisning. Dansk undervisning er gratis og kan enten foregå om dagen eller om aftenen, så alle kan deltage, også selvom de er i arbejde. Ja. Er du tryk på en? Nej. Dansk undervisningen foregår på forskellige niveauer. Det er dine forudsætninger, der afgør, hvilken slags dansk undervisning du får. Han har kun boet der i 2 måneder. Meget, meget flot. Ja, det kommer. For at kunne få permanent opholdstilladelse senere hen, skal du blandt andet bestå en dansk prøve, have gennemført introduktionsprogrammet og have haft arbejde i 2,5 år.